Mit navn er Adam. Velkommen til Shafar Klinik. Jeg er uddannet som akupunktur og manuelterapeut. Hvis du har smerter eller kroniske smerter i nakke, skulder, ryg, hofteområde, så må du gerne kontakte mig. Jeg er her til at hjælpe dig. Lindre dine smerter og give dig bedre livskvalitet. I en behandling, du går som regel mellem 40 til 1 times tid. Jeg er professionel motorcykeljournalist, og i løbet af min karriere har jeg desværre været udsat for alvorlig uheld. Jeg har brækket ryggen, jeg har brækket hofterne, og jeg må sige, at uden Adams behandling havde jeg nok ikke været i stand til at arbejde i dag. Du kan kontakte mig på min hjemmeside shafarklinikken.dk. Ring til mig på telefonnummer 71 72 29 29. Så skal jeg nok hjælpe dig. Tak.